Ja, det er ikke kun herhjemme, at DR-drama kan samle seerne, for i udlandet, og især i Storbritannien, der har de altså også fået øjnene op for de danske dramaproduktioner. Og der er især én medvirkende, som har banet vejen for alle de andre. Og jeg taler naturligvis om, om det, som The Guardian, den britiske avis, har kaldt for forbrydelsens overraskende stjerne. Og jeg kan også sige, at fotomodellen Helena Christensen er stor fan, og det er prins Charles' kone Camilla Parker Bowles også. Og det er selvfølgelig tale om Sara Lund Svitter. Ja. Sofie Groppe, det er jo dig, der har haft fornøjelsen af at spille sammen med Svitteren i årevis her. Hvor meget har den her Svitter egentlig fyldt i dit liv? Jamen, på et tidspunkt synes jeg, at den fyldte det hele. Og jeg var et tidspunkt, hvor jeg følte, at jeg var bare noget fyldt, der var inde i. Fordi folk var virkelig, virkelig optaget af den Svitter. En del i Danmark, men da forbrydelsen så blev enormt varmt modtaget i England, der gik det ligesom endnu mere amok over den Svitter. Jamen, de var fuldstændig besat af den, og faktisk stadig, når jeg taler med englænder, så skal de spørge til The Jumper. Jeg ved ikke, hvad den har ramt, altså, men nu er jeg fuld af, altså jeg må sige, da jeg så det her, blev jeg altså næsten, det er første gang, jeg ikke har følt mig alene, altså jeg er blandt, ej, det er yndigt, altså. Nej, men nu har jeg det sådan, så jeg nærmest bliver altså rørt, når jeg ser den, men der var et tidspunkt, hvor jeg synes, at den tog hele scenen. Mm. Så derfor har den også lige ligget lidt i dit klædeskab og holdt en pause her i noget tid. Men det var jo selvfølgelig i forbrydelsen som Sara Lund, at du bar den her sweater over flere sæsoner. Og forbrydelsen, det blev altså også den serie, som banede vejen for dansk tv-dramatik i udlandet. Fordi sidenhen, så er der jo altså også serier som Borgen og Arvingerne, som er blevet købt og vist ude i den store verden. Hvordan kan du mærke, når du arbejder i udlandet, at dansk tv-dramatik pludselig er blevet noget, som hele verden gerne vil have fingrene i? Jamen, altså, jeg kan jo helt grundlæggende mærke det ved, at jeg bliver tilbudt arbejde i udlandet. Altså, det er jo på grund af forbrydelsen. Det blev jeg ikke før forbrydelsen. Og så er der en grundlæggende enormt stor respekt for dansk drama. Og man kan sige, før forbrydelsen ligesom bragede igennem i udlandet, der havde vi et rigtig godt ry i udlandet, men det var, vi havde vundet en masse Emmy'er, eller det er drama havde. Men det var jo lidt sådan, det var jo ikke en bred folkelig, altså det var ikke noget, den almindelige tv-serie i udlandet egentlig opdagede, tror jeg. Og jeg tror egentlig også rigtig først, det gik op for os, der lavede forbrydelsen, da vi vandt en BAFTA i England. Fordi, og der var vi i gang med sæson 3, altså sidste sæson af forbrydelsen. Og vi havde godt, altså der ringede nogle journalister, og vi vidste godt, at den blev vist i England, og der stod ting i avisen, og de var glade for den og sådan noget. Og så blev vi nomineret til den her BAFTA og tog derover. Og det var i hvert fald der, det gik op for mig. Jeg var derovre sammen med vores producent, Piu Berndt, og vores forfatter, Søren Zweistrup, som jo er manden bag forbrydelsen. Det er i den grad hans projekt. Og der kan jeg tydeligt huske, at vi sad inde, og de siger, the nominees are, og så viser de nogle klip. Der var vi så op imod Boardwalk Empire af Martin Scorsese og en serie, der hed Glee og Mad Men. Og så viste de sådan nogle klip, og til sidst sagde de And the Killing, og så var der sådan et klip om på alle de der meget, meget velproducerede, flotte amerikanske serier. Så var der sådan et klip af mig og Søren Malling i noget Helly Hansen-regntøj ude i skov. Og der tænkte man bare, nej, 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 det er jo pin. Altså, det går slet, slet ikke. Det er jo helt tydeligt. Og så vandt vi. Og det var simpelthen så overvældende stort at mærke, at folk faktisk havde set serien og var vilde med den. Men når nu så, at udlandet har fået øjnene op for dansk tv-dramatik og gerne vil gøre det, vi gør, hvad skal vi så gøre fremover, hvis vi skal blive ved med at være dem, de andre gerne vil være som? Jamen, i virkeligheden det, vi gør og har gjort hele tiden, og det er også det, jeg i virkeligheden synes er helt fantastisk ved at være med til at lave drama på DR, det er, at
dels synes jeg, at man bliver vist en enorm stor tillid, når man arbejder på en tv-serie på DR. Og det er jo i virkeligheden en jeg tror, succesen, grund til, at DR's niveau ligger så højt i vores tv-serie, er grundlæggende, at det er baseret selvfølgelig på en masse hårdt arbejde og en masse talent, men dybest set også på en grundlæggende tillid, som starter med, at det er drama, at vi viser tillid til en forfatter. Så i stedet for at bestille en eller anden færdig, kalkuleret vare, så investerer DR i, at et menneske producerer en historie, som kommer fra dem. Og allerede der tror jeg, at kernen gør, at der er en... Man kan mærke, at den kommer fra det rigtige sted. Og den tillid bliver i virkeligheden genereret videre, oplever man meget stærkt, også som skuespiller, i og med, at vi bliver inviteret meget langt ind i den kreative proces af forfatterne. Så, og det, kan, altså, det synes jeg er et af DR's adelsmærker. Og så selvfølgelig, at man ikke, som udlandet i virkeligheden har tendens til, i hvert fald englænderne, at hvis de har en succes, hvis de har noget, der fungerer, så bliver de ved med at gøre det samme. Fordi, altså, hey, det er jo godt det her. Det vil folk have. Og derfor har de jo serier, der har kørt siden 50'erne, hvor Danmarks Radio bliver ved med at udfordre sig selv, og bliver ved med at lave noget nyt, og afprøve noget nyt, og afprøve nye mennesker. Så det tror jeg, at DR bliver ved med at holde det høje niveau. Sofie, du skal i hvert fald have tak for at have været med til at lære udlandet at læse undertekster, så de kan få den danske tv-dramatik på skærmen, og så skal du i øvrigt også have dine sweater med hjem igen. Ja, tak for lånet.